Nu er sgu da ny i kvarteret. Ja, jeg er Jesus Kristus, vor herres højre hånd. Og hvem er så den venstre? Det ved jeg faktisk ikke. What up? Jeg er lige blevet smidt ud hjemmefra, så det går sådan lidt. Hvorfor? Fordi jeg ikke tror på Gud. Ej, så er du kraftedeme dum. Det finder jeg kraftedeme ikke i. Fling, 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 fling. Fling, fling, fling. Jeg skal også til bageren. Og den skal jeg passe for helvede. Love was only true in fairy tales, and for someone else, but not for me. Our love was out to get me. That's the way it seemed. Disappointment haunted all my dreams. Then I saw her face. Now I'm a believer. Not a trace of doubt in my mind.